Hej og velkommen til Bamskortet. I dag der skal vi spille noget Superhex.io. Det er et forholdsvis nyt spil, der er kommet herop. Så lad os prøve at se, hvad det handler om, altså gameplay-mæssigt. Det er noget med, at vi skal fange noget territorier her. Og så sådan her rundt i ring, og gælder om at fange så meget som muligt, uden at blive ramt af de andre. Og for at fylde territoriet så meget som overhovedet muligt. Så har jeg lige gjort her. Ej, hvor det hakker egentlig lige nu. Det gjorde det ikke tidligere. Lad os se. Jeg skal passe på de andre. Hov, der var en, der døde der. Man kan stjæle de andres territorier. Stille og roligt. Men vi skal som sagt op passe på, at vi ikke bliver ramt af de andre, de kommer og tager vores hale her, fordi at, de behøver kun at røre dig. Så er det det. Man kan ikke skyde her i. Nej. Lad os se her. Hov, der var en der. Åh, han er tæt på. Vi ved, om han vil lege. Yes! Du er min! Nom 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 nom. Ja. Vi vokser der stille og roligt her. Her er der en, der står deroppe også. Haps. Kan vi nappe ham? Kan vi nå at nappe ham? Det kunne vi. Haps. Nå, vi får fyldt op her. Stille og roligt. Jeg håber, der ikke kommer nogen, der er på mig. Den vej der, yes. Det er sådan en meget hyggelig sten at spille, hvis man kan sige sådan. Altså, jeg sad og spillede lidt i går aftes, så jeg måtte indrømme, at det blev der hurtigt til et par timer, hvor jeg sad og fyldte mappet op herinde. Døde en 50-80 gange. Skal vi se her. Og ja, der stod ramler lige deroppe. Og væk var han. Lækkert. Det betyder så, at der ikke er nogen her. Og der er så en, der lige starter derovre. Det er jo typisk. Så skal vi se, om vi ikke lige kan op med et godt stykke her. Haps. Du gør det ikke. Du gør det ikke. Lad mig være. Så jeg begynder at stjæle mine felter. Satans! Fuck! Øj! Nå, så sådan kan man nok dø, hvis de kører frontalt ind i dig. Nå, lad os prøve igen. Sådan der. Prøver du bare igen? Vi prøver du bare igen? Skal der ikke komme an på det? Nej, du gør det ikke. Jeg kan ikke komme til hele mine fælder. Nu går den anden vej, gør du. Nu stager jeg lige ind. Tag min egen retur. Man må heller ikke røre den røde kant herude, fandt jeg ud af på den hårde måde. Så er man også død. Åh, nej, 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 nej! Ej! Det er godt, jeg ikke er nået så langt. Prøver du bare lige igen. Ham der. Han er i vejen. Nu kører vi lidt rundt her igen. Hops. Spørgsmålet er, om vi kan gøre det større og noget af det. Der er sådan en rigtig træls en der også. Ja, vi bytter lige. Ej! Jeg bryder mig ikke om det. Og så starter vi et sted, hvor der var en mega mobber, der fucker. Lige ved siden af os over. Lad os se, hvem kan vi nappe? Ham den grønne der, ham kan vi ikke lide. Kan vi? Er han ven eller fjende? Se, hvad han gør. Han ser ud til at være midlertidig ven. Han er fjenden. Han er fjende. Han prøver at angribe mig. Nå, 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 nå. For satan da. Det kan vi ikke have.
Ej, hvor er de alle sammen efter mig lige nu? Så må vi jo lige udvide lidt den her vej her for at kompensere for det, for ham den grønne har nappet. Satan, de æder mig. Lad mig være. Jamen, det var da forfærdeligt, det her. Vi slår os da godt nok lige om territoriet. Satans. Ej, nå. Vi prøver igen. Er det den samme grønne, der er derovre, som var der lige før? Ej, det kan ikke være rigtigt, kan det? Jeg tror, det er. Jeg tror, satan, det er det samme dumme dyr, der lige fik mig. Sådan der. Jeg gerne få lov til at starte forfra også. Super. Nå, vi starter da bare igen. Skal da ikke komme ind på det der? Jeg må da ærlig indrømme, om det gik noget bedre i går aftes, da jeg sad og spilte det. Der var jeg der på en førsteplads en del gange. Men det kan være fordi, at folk, der er gode til spil, de er stået op. Og jeg er ikke en af dem. Sådan der. Rundt og så op igen her. Se om vi kan lave nogle hakker, der gør det nemmere for os. Stjæle territorier her. Det er det, jeg mener med hakker, så har vi det her lille mellemrum her, så pas med, at jeg lige kan smutte over på den anden side her. Haps. Så spørgsmålet er, vi skal lave nogle flere af de her spyd rundt her, så vi kan nappe en masse. Sådan rimelig hurtigt. Rundt der, ja. Hosa. Så napper vi lige lidt den her vej. Ding. Sådan der, ja. Så er det en god måde at vokse på. Lidt tværs over. Ja. Det var vist ikke en helt dum idé. Nu laver vi lige nogle nye her. Haps. Hvor er den store blevet af? Er han blevet nappet? Fedt. Så er der jo mere plads til mig. Der ligger vi på plads. Ingen, i hvert fald ikke top 10 nu. Jeg har kun 785 i score. Vi skal gerne over. Ja, vi skal jo gerne over 5-6.000. Jeg kan nå sig nu. Så længe det lader mig være. Sådan der. Derovre. Oh yes. Ej, jeg synes, det begynder at gå fremad lige nu i hvert fald. Så kommer vi i hvert fald op på de 1000. Vi laver flere af de her spikes. Nej, undskyld. Stjæl lige noget af dit. Det er frygtelig ked af, da. Jeg tillader lige en app noget mere. Ah, vi gerne have tilbage, hva'? En bitte svin. Der er blå. Kan vi fange ham? Kan vi nå ham? Nej, det kunne vi ikke. Jeg har været gammel stjæle noget mit her. I hele hule satan.
Der er i hvert fald en dernede, vi kan... kan køre det af med. Sådan der. Ej, hold da op. Der er sgu en, der slår sig løs her. Farvel med dig. Jeg kan da bedre forstå, at det går så langsomt med at komme op, når de stjæler alle mine blokke. Ned igen. Og herovre. Og han bliver ved hernede. Hold da op. Hold da kæft, han har taget meget af mit. Det er møgdyr. Ej. Satans. Der tænker jeg mig sgu ikke lige om. God damn it. Jeg vil bare op på en første plads. Jeg vil op på en første plads. Skal vi ikke lige fjerne ham den gule? Det gjorde han selv. Fantastisk. Der har vi 8. pladsen. Han ligger lige nede under mig der. Det er synd, ikke får deres point, når man slår dem ihjel. Så har der været jagt. Sådan der. Super. Hvad gør vi så? Hvad gør vi så? Hvad gør vi så? Går vi op her. Krydser ind over der. Kan vi nå det? Yes. Ej. Hulen. Er du gammel med at stjæle alt mit? Du kan da tro, det bliver løgn. Væk med dig. Og ham der 8. pladsen. Kan vi være fræk? Det kunne da være lækkert. Men alt det, han har hernede. Det kunne blive mit. It will be mine. It will all be mine. Die. Damn it. So close. Sådan der. It my is mine. Nam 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 nam. Haps. Ordentlig chunk her. Vi tager lige en mere. Jeg er ikke den eneste, der fik den idé. Og der. Og røg der en gul herovre også. Så skal vi lige prøve at se, om vi ikke lige kan nå en god chunk herovre også. Sådan der. Over ned. Jeg har fornemmelse af, at der er nogen, der gerne vil stjæle min chunk. Der er nogen, der tykker sig i mig. Et eller andet sted her. Eller tager jeg fejl? Det gør jeg. Jeg tager sager med fejl. Der er ikke nogen endnu. Lad os lige lukke så meget af som muligt her. Sådan der. Og sådan lige nedad. Og over her. Så vi får lavet en god klat. Sådan der. Super. Det er sådan set fint nok, det her. Og vi er ikke på scoreboardet endnu. Hold da op, førstepladsen har næsten 8.000. Hold da op. En stor kæl, der er her et eller andet sted. Jeg ved, der er ham, der er lige her. Ham lyseblå der. Eller turkis, eller hvad det hedder. Så nu ligger en linje her, så han kan se, at vi gør ham ikke noget. Vi kører kun lige ved siden af ham. Nå, er det en tyv, vi har der? Er det en tyv? Ja, der er der i hvert fald dernede. Der er to tyve, vi knægte. Jeg fandt, er den samme person, eller deler de pladen, eller hvad? Hvad fuck? De teamworker. Jeg er sgu ikke klar, om man kunne. Ej! For fuck's sake!
Hvad var det? Helt ærligt. Fuck it. Jeg gider ikke mere. Tak for i dag.